God aften guys, velkommen til den her video. Nu tænker jeg, at vi skal lave en taste test, fordi at vi skal taste noget, som jeg har glædet mig så meget til. Og jeg er så excited over det, og jeg ved godt, jeg kan lave så mange videoer her på det seneste. Men ja, jeg beklager så lige for mit tøj, det er nattøj jeg er på, så det beklager jeg så lige for. Men i dag så skal vi smage på det her Dubai-chokolade, som jeg har, som jeg har glædet mig så meget til at smage. Fordi at jeg tænkte, at jeg gerne kunne have Dubai-chokolade, fordi jeg har faktisk smagt det på YouTube, tænkte jeg nemlig, på TikTok, med sådan noget, det der engelhår, og så det her, altså det pistage der inde i. Jeg smagte på den ene her i lørdags, men nu tænker jeg, fordi at det er lang tid siden, jeg har lavet en video med, hvor jeg smage på Dubai-chokolade. Jeg er på YouTube, så tænker jeg, at jeg vil nemlig smage på den her sammen med jer i dag, og taste-testen og give min vurdering. Og jeg har været så svært at finde den her Dubai-chokolade. Jeg har været så svært at finde den over alle steder. Så nu giver jeg ikke op, men på det tidspunkt, så kunne jeg virkelig godt tænke mig, at få købt den her. Du har fingret i. Så fik jeg endelig finger i den her i dag. Jeg købte den i basic i morgen. Men man kan vist også godt købe den i normal. Men jeg har ikke kunnet få den i normal, fordi den har været udsolgt over alt det hele. Så det er meget nice, at man kan få den i normal. Det synes jeg er rimelig godt, fordi at så selvom at den ikke er fra normal af, så er jo den stadig det samme, smager jo stadigvæk af det samme. Og jeg har glædet mig så meget til at smage på den. Sidste gang, der smagte vi på noget andet Dubai-chokolade. Så det ligner meget, eller den samme, som jeg smagte på sidste gang, for den jeg købte fra Volt. Men det får vi se lige om lidt, og jeg er så glad for, at jeg har for fingrene. Den har nu mangler jeg bare for den for fingrene i den fra Søster Grene. Men den kan jeg ikke få, jeg kan ikke finde den overhovedet nogen steder. Den er udsolgt over det hele. Så jeg tager til byen på et tidspunkt, prøve at gå og se, om de har den derinde. Så jeg købte den her i dag, og først var jeg faktisk, jeg var inde i, først var jeg i Roseborg-centret i dag, det var jeg inde og købe noget, der var jeg inde og købe. Der var jeg inde og, var i Føtex og sådan noget, blablabla. Og så tænkte jeg vil altså give op for at finde det her Dubai-chokolade. Så jeg gik ind på Basic Morgen forbi lige hurtigt, så jeg bare sådan kigge udenfor, men jeg kunne ikke rigtig finde noget. Og så tænkte jeg, nu går vi op til, nu prøver jeg lige at gå rundt den hele gangen til. Så fandt jeg det op ved kassen, og jeg var så glad for at finde det. Jeg gik også i menu. Men det kunne de heller ikke. Men nu tænker jeg, nu prøver jeg lige at åbne det. Og der er mange, der faktisk, der er mange, der ikke så godt kan lide den. De synes, der er ikke for meget fyld i. Men jeg har set nogle videoer med det, og der er sgu meget fyld i. Og folk siger, det ikke smager så meget som station. Og nu jeg tror, det er min 6. Dubai-chokolade, jeg har smagt. I kan altså knække. Den har været i køleskabet. Så... Se, det er altså godt. Men prøver vi at smage 3, 2, 1 nu. Det smager præcis den jeg fik sidste gang. Hvis du smager Dubai-chokolade, det findes mange forskellige varianter, men det smager meget det samme. Jeg har lavet en anden Dubai-chokolade før. Den kan jeg finde under på min TikTok. Jeg har lavet det 2 gange. Der er så meget fyld i. Altså der er så sådan rimelig meget fyld. Det smager meget af... Okay, 88 kroner for den, jeg synes det er lidt dyrt for chokolade, men det er da billigere.
Den til 250 kroner, den har jeg smagt før. Lille, det har deres egen. Lille, så er der også nogle. Den her, den er bedre end Lille. Og ved Føtex, man kan ikke. Og i Horsens, så der kan man finde noget. Men ikke helt Odense. Det er det, jeg har fået at vide. Jeg ved, Meny, de har også egen. Men jeg tror, der bare er den samme, som jeg fik sidste gang. Tror jeg, så er også den Meny og selv. Sidste gang, den jeg købte fra Vold. Det ligner så meget. Der var jeg sagde i videoen, at det ligner så meget, den man kan få normalt af Basic i morgen. Altså, den smager 100% samme som det samme. Så hvis I køber den fra Vold af, så skal I ikke skuffe over, at I kan finde den fra normal af. Fordi den smager fuldstændig af det samme, som den fra Vold af sin guldpakke. Men den smager faktisk rigtig godt. Min har været i køleskabet. Nemlig. Det kan noget siden nu. Altså. Jeg synes faktisk, den smager meget godt. Den her. Den får en 8 ud af 10. Altså, det er ikke fordi, den smager dårligt eller noget. Men jeg synes bare, at den smager det samme, som det gjorde. Som den jeg smagte sidste video. Sidste gang, jeg smagte på Dubai chokolade. Og jeg har vildt savnet Dubai chokolade så meget. Den her ligger ikke så tungt i maven igen. Men den anden der med englehår, den ligger så tungt i maven. Men den den der koster 250 kroner, den der ligger så tungt i maven. Men den der mere sådan en mus i det. Altså den er ikke så flydende igen. Men den smager meget godt. Det smager fint. Det er slet ikke det. Og man kan så købe den igen. Måske. Men man kan også godt få noget andet Dubai chokolade. En anden lille variant til en hvid pakke. Dubai chokolade. Og det koster 48. Jeg havde overvejet faktisk at købe, men fordi jeg har ikke kunne finde den her Dubai chokolade i rigtig lang tid. Så tænkte jeg, så prøvede jeg at købe den her i dag, fordi den har lige efter så lang tid. Så. Den smager 8 ud af 10, så. Det er min uring. Så nu har jeg fået smagt den, og endelig har jeg fundet den og fået fingre i det. Hvor kan det tøj, jeg har på, men jeg har nattøj på, så ja, så. Men der er ikke så meget, jo, der er fyld i, men når man knækker den over, så som I kan se, så er der sådan mere fyld, end I regner med, som jeg selv siger, som TikTok, eller jeg har set en video med en pige, der prøver det her Dubai chokolade for normalt. Det er faktisk også det samme som nu. Det chokolade, jeg har købt, det er en Basic i morgen, jeg købte. Men det er præcis det samme, som man normalt også sælger. Men som hun sagde i videoen, en pige, jeg har set, hun siger selv, at der er ikke som, at der er mere fyldt med, end man regner med, men når man knækker den over, så det er lidt facing knæk, men ja, men som I kan se, så er der fyld. Ja. Men det smager godt, det der, jeg elsker Dubai chokolade, så synes jeg, det smager dejligt. Men jeg vil dog sige, at den her Dubai chokolade smager det samme, som jeg fik som den store. Lige nøjagtigt det samme. Så, ja. Men den smager fint, og jeg kan godt lide det her streger der på, eller
Der er det på næsten på alle Dubai chokolade. Jeg ved ikke, hvorfor der nogle streger på, men jeg synes, det er meget cute. Jeg tror, det kan faktisk komme helt ned for Dubai af. Men ja, det var faktisk min vurdering af min Dubai chokolade, jeg købte i dag. Og endelig har jeg fået den, og jeg ved spændende længe har fået fingeren ind, og jeg ikke har fået den færdig længe, men den smager godt, men det smager ikke så meget. Jo, den smager af pistache, men der er sådan lidt sådan, hvis man trykker det ud, så kommer der meget fylde ud. Det her. Så, ja. Jeg ved ikke, hvorfor det er så populært, at Dubai chokolade. Jeg var så til på at give op i dag. Men jeg fandt det endelig. Så jeg må have en dejlig helligdag i morgen. Og jeg har jo fri i morgen fra arbejde. Også på fredag, fordi mit arbejde holder åbenbart lukket på fredag. Så jeg kan sove længe i 5 dage. Så jeg kunne godt sidde med at være lidt længere op i dag. Men tusind tak for, at I gad at se med. Vi ses en anden god gang. Hej hej venner. Ses guys.